Thomsen! Lidt ind i banen! Ja, men vi kan jo bare lave mål, jo! Kom så, Philip! Klasse! Hvor er det godt, Philip! Det er så... Han hopper lige så langt. Han har hovedstødsmål i træk for ham. Han scorede sidst, Bjørne. Ja, det er hovedstødsmål i sidste kamp. Der kommer han over. Ja, nu går han amok. Kom nu udenom, Stork! Kasse. Ikke så galt, man lige synes. Der er også langt ned på munden. Sådan, Lasse! Woohoo! Så! Kom nu, kællinger! Der er slet ikke noget Ja, dreng, vi skal op på linje, op på linje. Op på linje, gutter, kom. Ja, vel. Må jeg komme ind her? Er der ikke noget med, du kan sang? Jo, vi skal have en sang. Jo. Så. Fri og sav. Kom, vi skal have sang. Trier! Sjøj, kom. Det er bare for ikke at ødelægge græsset. Sådan, Trier!
Hvad kan du, Sjøje? Jeppe, du kan lave en grøn. Du kan nå det.